I centret af den magiske have er Lake Superior med både Neptun og stjernen. Neptun har at gøre med den højeste bevidsthed, den absolute enhedsekstase. I progressionen gennem de 22 tarotkort fra den store arkana kommer stjernen efter tårnet. Tårnet handler om oplevelsen af egodød, der leder hen til oplevelsen af at være et ubegrænset bevidsthedsfelt, stjernen. Lake Superior er øjet til kilden. Det er porten til den superkosmiske tomhed. Tomheden transcenderer de sædvanlige tid- og rumkategorier. Den er uforanderlig og ligger hinsides alle tvedelinger, modsætninger, polariteter, såsom lys og mørke, godt og ondt, stabilitet og bevægelse, mikrokosmos, makrokosmos, smerte, ekstase, singularitet, pluralitet, form og tomhed, ja selv eksistens og ikke-eksistens. Nogle mennesker kalder den for den superkosmiske og metakosmiske tomhed. Betegnelserne superkosmisk og metakosmisk henviser til den kendsgerning, at den oprindelige tomhed og intethed viser sig at være det princip, der ligger til grund for fænomenverdenen, som vi kender den, og samtidig er overordnet den. Det er det metafysiske vakuum, svanger med potentialer for alt, hvad der eksisterer, ser ud til at være hele eksistensens vugge, eksistensens ultimative kilde. Vand er livgivende, og de fleste arter på jorden, fra mennesker til insekter, begynder deres liv i vand. Søen her er essentiel for alle de dyr, der lever her på vores kosmiske rumstation, vores moderne Gralsborg, og essentiel for den inspiration og velvære, der strømmer fra vores musik til dig.